Jeg sidder her sammen med Jytte Hilden, et af mine store idoler rent faktisk. Jeg er så glad for, at du har været med til at åbne udstillingen her i dag. Udstillingen om rødstrømper og jernkvinder. Og jeg har sat mig med dig her over et glas vin efter faniseringen. Og jeg vil gerne høre lidt om, hvad du tænker om den her transformation, som Kvindemuseet har haft gang i nogle år efterhånden. Altså et nyt ansvarsområde, men også i forhold til, at vi nu afsøger mulighederne for et navneskifte, som kan stemme overens med det her nye ansvarsområde? Jamen, jeg synes, at det er kanonspændende, at I gør det, fordi man skal jo hele tiden søge, at du er i overensstemmelse med der, hvor du er. Og det gælder jo også et museum, det gælder mennesker. Og så passer de opgaver, I har, til det billede, som I tegner. Mm. Og det gør du og jeg, ikke? Nu vidste jeg jo godt, at jeg skulle herover, så tænker jeg, så tager jeg denne her skjorte på, så har jeg de her øreringe på. Og på samme måde skal I gøre jer klart, hvad er udtrykket? Mm. Hvad er vores opgave? Mm. Hvad er det, vi gerne vil? Mm. Og der er der så nogle perioder, hvor det er tumultisk, ikke? Hvor man ligesom vælter lidt rundt, og modstand er jo kun godt. Så det er jo godt, at I skal ud og spørge nogen, I skal ud og have nogen, der siger, ja, I skal skifte, og I skal ud og finde nogen, der siger, nej, I skal. Man skal hele tiden have modstand. Det er rigtigt. Man skal byde modstand velkommen. Ja. Det er jeg helt enig i. Jeg tænker meget over det her med, at museet her skal virkelig også tilbage til rødderne. Det blev skabt ud af kvindebevægelsen i 70'erne, og det har altid været et museum, der ville ændre verden. Det må jeg sige, det mener jeg stadigvæk, det skal, og jeg mener, at museer kan forandre og skabe en bevidsthed netop med de historiske perspektiver. Og jeg tænker rigtig meget over for tiden, at det her med ligestilling, det er jo ikke en kvindesag alene. Det er simpelthen en fælles, jeg er ikke så meget for ordet kamp, men det er jo en kamp, men bare den er fælles, og det ikke er en kamp mænd og kvinder imellem. Men alle har noget at vinde, ikke? Og vi skal have alle med. Jo, men man kan jo sige, altså min måde at forstå verden på, at her står nogen, der synes et, og her står nogle andre, der synes noget andet. Ja. Og så, hvis vi skal løse nogle opgaver, så skal vi nærme os hinanden, ikke? Så skal vi finde nogle kompromiser, men så skal vi jo igen finde ud til nye udfordringer. Mm. Så man skal passe på, man ikke sådan diskuterer rundt hele tiden inde på midten. Ja. Altså man skal gøre sig klart, at der er kampe. Og det, som I som museum, som forandrende faktor i samfundet, oven i købet et hus, hvor der har været lavet politik, ikke? Som politik er jo hele tiden at lave verden om, ikke? Mm. Og politik er også hele tiden, at mennesker flytter sig i forhold til hinanden. Og det er jo det, I oplever. Det er det, I skal flytte jer som museum i forhold til de andre opgaver, der er for museer, og i forhold til de andre opgaver, der er nu i en by som Aarhus. Mm. Så det er jo helt, vi har hele tiden en identitetskamp. Det er der ingen tvivl om. Og det gælder organisationer, det gælder museer, det gælder mennesker. Mm. Og det er jo udviklende. Mm. Og Archimedes, han sagde, den gamle græker, han sagde, giv mig et fast punkt, så skal jeg flytte verden. Og det er jo fuldstændig rigtigt, så I skal finde ud af, hvor er jeres faste punkt. Mm. Men alt andet kan flyttes, og så kan du bare ringe til Archimedes. Godt råd, Jytte.